Velkommen til. I dag der skal vi snakke om noget ret spændende, nemlig fremtidens læring. Ja, Og tanken om, at man aldrig sådan rigtig bliver færdiguddannet, den kan godt lyde lidt, udvattende måske. det kan den nemlig. Men de kilder, vi kigger på i dag, et uddrag fra Fremtidens læring, livslang udvikling og AI, og så kapitel 10 af Hvorfor du aldrig bliver færdig, og hvorfor det er awesome, de ser det faktisk helt anderledes. Som en slags personlig superkraft. Præcis. Okay, lad os prøve at pakke det her ud. Missionen i dag, det er at forstå, hvorfor den her konstante læring er blevet så afgørende. Især med AI, kunstig intelligens, der buldrer frem. Og ikke mindst, hvordan du helt konkret kan gribe det an. Klar til at finde din indre læringsninja. Ja, det er godt sagt. Altså, pointen i materialet er jo netop, at det ikke længere føles som et valg. Det er mere en grundlæggende nødvendighed for at kunne følge med i en verden, der bare ændrer sig så hurtigt. Virkelig hurtigt, ja. Præcis. Et af skrifterne nævner jo, at op mod 50%, altså halvdelen, af alle jobs vil ændre sig markant inden for de næste 10 år. Wow. Og vi ser det jo allerede. Nye jobtyper, som for eksempel prompt engineer. Ja, det er et godt eksempel. Lige præcis. Altså en, der specialiserer sig i at tale med AI. Hvem havde hørt om det for bare et par år siden? Det viser jo, hvor hurtigt det går. Det gør det. Så den uddannelse, man måske lige er færdig med, eller er i gang med, den er altså ikke spildt. Nej, overhovedet ikke. Den giver jo et super vigtigt fundament, kritisk tænkning, og måske vigtigst af alt, evnen til at lære. At vide, hvordan man lærer. Okay. Men som det der eksempel med Sara, designeren. Ja. Hende, der nu arbejder med UX og AI. Lige præcis. Brugeroplevelse og kunstig intelligens. Hendes historie i en af teksterne viser jo, at en kæmpe del af den læring, hun bruger i sit job i dag, den foregik efter studiet. Hun lærte det meste bagefter, on the job, via kurser, ved at prøve sig frem. Og det er jo der, det bliver rigtig interessant, for hvordan designer man så sin egen læringsrejse? Helt personligt. Ja, hvordan gør man det? Materialet foreslår faktisk en ret konkret model. En slags 4-trinsraket, kan man sige. Okay, en raket. Lad os høre. Første trin. Find din mål. Hvad er det, der virkelig interesserer dig? Begge kilder hammer på, at nysgerrighed, det er altså en stærk motor. Følg nysgerrigheden. Ja. Og så samtidig kig på, hvilke færdigheder mangler du, eller hvad kunne blive værdifuldt for dig, sådan fremadrettet. Okay, det giver mening. Hvad er næste trin? Trin 2. Vælg dine metoder. Hvordan lærer du bedst? Er du visuel? Så er det måske YouTube, diagrammer, auditiv, podcasts, samtale. Ligesom det her, måske. Præcis. Eller er du mere typen, der skal have fingrene i det? Hands-on-projekter. Mange af os lærer bedst ved at blande det lidt. Det handler om at finde din stil. Der er ikke en rigtig måde. God pointe. Trin 3. Byg rutiner. Gør det til en vane. Ligesom at børste tænder. Bare 15-20 minutter om dagen. Det kan virkelig rykke noget i det lange løb. Okay, små skridt. Ja, små skridt. En af teksterne foreslår at bruge død tid. Når du sidder i bussen, venter, sæt det i kalenderen, hvis det hjælper. Start småt, men vær konsekvent. Og det 4. trin i raketten. Brug AI som en makker. Det er ret spændende. Værktøjer som ChatGPT eller Khan Academy kan ifølge kilderne være din personlige assistent. Hvordan det? De kan hjælpe med at finde information, opsummere svære tekster, give feedback, måske på noget kode, du har skrevet, eller et udkast til en tekst. Okay, som en sparringspartner. Lige præcis. Men, og det er vigtigt, AI er assistenten, du er piloten. Du skal stadig tænke selv, være kritisk, stille de gode spørgsmål og bruge den viden, du får. AI gør det ikke alene. Nej, selvfølgelig. Okay, de 4 trin virker logiske. Men det kan jo stadig føles lidt, uoverskueligt for mange. Hvad siger materialet om de klassiske barrierer? Tid, penge, motivation, dem kender vi jo alle sammen. Ja, helt sikkert. Og det adresseres kilderne også. Når det gælder tid, så rådet ofte det her med microlearning. Altså lære i små bidder. Præcis. Korte, fokuserede sessioner. Og så handler det benhårdt om prioritering. Som en af teksterne siger, du har tid til det, du prioriterer. Måske betyder det mindre tid på sociale medier. Det er et valg. Ja. Hvad med penge? Uddannelse kan jo være dyrt.
Jamen her er budskabet faktisk ret opløftende. Der findes et kæmpe udbud af gratis eller meget billige ressourcer. Som hvad for eksempel? Jamen YouTube-tutorials, bibliotekernes online kurser, de er ofte rigtig gode. Ja, dem kender jeg godt. Podcasts som den her, open source software og materialer, se det som en investering i dig selv. En investering med potentielt højt afkast, ikke bare en udgift. God måde at se det på. Og så den store motivation. Hvad gør man, når man bare ikke orker? Ja, den er svær. Her peger begge kilder på vigtigheden af små, opnåelige mål. Så du får de der små sejre undervejs. Succesoplevelser. Netop. Find en læringspartner, et fællesskab. De sociale kan virkelig hive en op. Fejr dine fremskridt. Og husk, hvorfor du startede. Hvad var det, du gerne ville opnå? Ja. Og så en vigtig ting. Det er bedre at starte lidt forkert, end slet ikke at starte. Juster undervejs. Bliver det kedeligt? Prøv en anden metode. Mister du pusten? Tag en lille pause, men kom tilbage. Den der motivationsbarriere, den kæmper vi jo alle med af og til. Det er så sandt. Okay, så hvis vi zoomer lidt ud, hvad betyder alt det her så i de store billede? For dig som lytter, hvad er konsekvensen? Jamen, det betyder en ret fundamental ændring, tror jeg, i hvordan vi ser på læring og karriere. Det handler om at omfavne læring som en livsstil. Ikke bare noget, man gør i starten af livet. En livslang proces. Lige præcis. Samfundet skal selvfølgelig støtte op om det, med tilgængelige kurser, fleksible muligheder og bedre rammer for omskoling, som teksterne også er inde på. Men i sidste ende, det understreger kilderne altså, så ligger ansvaret for din udvikling hos dig selv. Og det, jeg synes er virkelig fascinerende, det er det skifte identitet, som teksterne peger på. Væk fra primært at spørge, hvad du er uddannet som, og mere hen imod, hvad lærer du lige nu? Spændende perspektiv. Ja, din værdi, din identitet, den bliver mere flydende. Defineret af din nysgerrighed, din evne til at tilpasse sig, til at vokse. Så for at koge det helt ned, hvad betyder det her for dig, der lytter? Det betyder vel, at evnen og viljen til at lære hele tiden, det er ikke en byrde. Det er faktisk din personlige superkraft i en verden, der konstant ændrer sig. Præcis. Det gør dig mere robust. Det åbner døre til nye muligheder, også dem, vi slet ikke kan forestille os endnu. Og så holder det jo hjernen skarp og engageret. Lige præcis i en fremtid, hvor alting udvikler sig så hurtigt, teknologier, jobs, der ligger den blivende værdi i din evne og din lyst til at lære nyt. Det er det at sikre din relevans, dit engagement, både på jobbet og i livet generelt. Og her er så lige en tanke, du kan tage med dig videre. Hvis din identitet i stigende grad handler om, hvad du lærer lige nu, frem for hvad du lærte engang, hvilket ene lille spørgsmål kunne du så stille dig selv i dag, for at sætte gang i netop den læringsrejse, der føles allermest meningsfuld for dig?